En del af så at sige regelgrundlaget omkring gældssanering er jo, at det kan være hindrende for at få gældssanering, hvis den gæld, man har, er et resultat af for eksempel strafbar adfærd eller noget andet. Og derfor kan man sige, at når der er en verserende, eller der i hvert fald ligger en 110 styk 4 meddelelse, som ikke var, som vi vidste på daværende tidspunkt, afsluttet behandlingen af, så kunne man jo godt sige, at hvis den nu rent faktisk måtte ende i, at man starter en efterforskning, hvis den måtte ende i, at der sker domfældelse, jamen så har man jo i virkeligheden fået, skal vi sige, gældssanering for en gæld, der i hvert fald for en dels vedkommende hedrørt fra noget strafbart. Og det vil man jo normalt sige afskære fra en gældssanering.